Vi starter med en dramatisk one-liner, der griber folks opmærksomhed. Cut. One girl had the courage. Nej, Hartvig, det er alt for dramatisk. Vi skal have noget mere af selve historien. Malala, a 14-year-old girl fighting the Taliban for the right to education. Det er godt. Og så ser vi hendes hjemegn. Svartdal. Og så skal vi have noget stemning. Vi hører aftenbønnen fra minareten ved moskeen. Resten må folk forestille sig. Så laver vi et hårdt klip. Cut!